Hej, du har nu modtaget dit udkast af dine dokumenter, der derfor nu ligger klar til læsning. Mens du sidder og læser det, hvis du støder på noget, som vi skal ind og have rettet til, så skal du blot notere det nede i højre side. Hernede er der en chatfunktion. Hvis du støder på noget på din vej, som er markeret med rødt, så er det altså fordi, det er nogle informationer, vi mangler for dig af. Og det skal du altså også bare notere nede i samme chatbox. Når du har noteret noget hernede, så kan der gå op til 5 hverdage, før vores jurister lige vender tilbage. Hvis det er, du har fået oprettet dig en fremtidsfuldmagt, så skal du ikke være nervøs for, at dine sidste 4 cifre er markeret med X. Det er med hensyn til GDPR-loven, fordi dit dokument skal lægges ind i den offentlige database, som hedder personbogen. Hvis du derimod er klar til at underskrive dokumenterne, så skal du klikke på knappen, der hedder Godkend dokumenter endeligt. Når du gør det, så giver du også besked herindefra om, at nu er du klar til at komme til notaren. Så gør vi lige det sidste stykke af arbejdet, men bare rolig, du er lige ved at være i mål. Ha' en rigtig god dag.